Nysgerrighed er for os at se drivkraften i alt vigtigt, der foregår i en skole. Uanset om det handler om nysgerrigheden i rettighed mod det faglige, nysgerrigheden i den voksnes undersøgelse af, hvad eleverne kan og er parat til, og hvor de skal hen, og hvordan at man hele tiden bliver bedre. Eller nysgerrigheden på, hvad vi er for nogle mennesker, elever, voksne osv. Men nysgerrigheden har nogle gange lidt trange kår, når der er mange elever i en klasse, når man er skiftende mennesker, der underviser dem, når der måske er situationer i en hverdag, som gør, at der er mistrivsel i en klasse, eller hvor der er konflikter. Og konflikter er jo uundgåelige alle steder, hvor der er mennesker, også i skoler. Så det vi gør i forhold til at styrke nysgerrighed, er sådan en fundamental psykologisk træning i konversationens ædle kunst. Vi oplever, at det er vigtigt at sætte formelle rammer for samtalen, fordi så er der ikke for mange ting, man skal koncentrere sig om. Man kan øve sig på noget teknisk, som for eksempel udelukkende at stille HV-spørgsmål. Hvordan har du det? Hvor gammel er du? Hvor bor du? Hvad hedder din mor? Hvor har du været på ferie sidst? Hvad hedder din hund? Ville du gerne ønske dig, at der var en hund? Der var et spørgsmål, der ikke var HV, men det er også et åbent spørgsmål, som fortsætter ned ad en sti. Den slags spørgsmål er det jo vores potentiale, vores mulighed som voksne, at støtte eleverne i at træne, når vi sætter dem med et kamera, når vi sætter dem i par, hvor de skal snakke sammen. Fordi den privilegerede position, det er som voksen, underviser eller konsulent, komme og arbejde med eleverne. Den privilegerede position giver os jo mulighed for at lytte mere end at tale. Så for os som voksne er der også et potentiale, en mulighed, en åbning, en anledning til noget andet, end vi plejer, når vi skal undervise i et fagligt stof. Så den vil jeg sådan set bare opfordre enhver til at benytte sig af muligheden for at blive nysgerrig på eleverne ved at træne deres nysgerrighed over for hinanden. Vi kan se i mange af de klip, som vi har i de film, som vi kunne se her, at eleverne tit i starten er meget hurtige, eller mange af dem er meget hurtige, sådan, hvad med det, og virkelig travlt med at skulle finde på noget. Men vores rolle som voksne og som undervisere er så at få smidt nogle pauser ind, at give lov til langsomheden, at invitere til åbenheden, at invitere til ingenting. Der skal jo hele tiden ske så meget i en skole. Vi mødes med krav om at undervise og være dygtige og leve op til det ene eller andet tredje. Men det er jo ikke kun vi voksne, som mødes med krav. Det er også eleverne, som har måske tit en drivkraft mod, at der skal ske noget nyt, eller en klassekultur, som er skabt igennem lang tid, hvor man ikke har fået trænet tålmodigheden, eftertænksomheden, pausen. Og de muligheder, der er i at sætte eleverne i grupper, at sætte et kamera op, og sådan helt formelt træne, hvordan hører du efter? Hørte du, hvad hun lige sagde om sin søster, eller om sin fodboldtræner, eller om, hvad hun godt kan lide? Hørte du en lille pause? Var der en lille eftertænksomhed? Var der en tvivl? Var der noget, som undrede dig? Så når vi træner eleverne i for eksempel at stille gode spørgsmål, så træner vi faktisk deres nysgerrighed også over for sig selv. Når vi giver rum og plads og invitation til at undersøge andre, så har vi også lige muligheden for at sige, når du giver den opmærksomhed, den tid, den tålmodighed, den indsats og energi, det er at interessere sig for et andet menneske, også selvom det kun er 4 minutter inden for en ramme, jamen så er det som regel sådan, at den nysgerrighed også har det med at smitte af på dig selv. For det første, så åbner andre mennesker sig for dig, hvis du er nysgerrig. Det behøver ikke at være gustent overlæg at interessere sig for andre. Det er bare en smart, effektiv og egentlig også givende måde at gå til andre mennesker på. Men tit, når vi taler med elever om det her med at interessere sig for andre og interessere sig for hinanden, så dukker der også nogle små sprækker op i hverdagen.
nogle små sprækker, som lader noget lys komme ind, kunne man sige, men som også lukker op til os selv. Fordi når mennesker får mulighed for, bliver inviteret til at opdage hinanden, så kan de også opdage sig selv. En af de ting, som jeg tit siger til elever og til voksne, det er, kunne du måske noget andet selv? Der er rigtig mange elever, der har en forestilling om i en forfærdelig tidlig alder, at de skal have styr på tingene. At de skal vide, hvad de kan blive som voksne. At de retter sig meget tidligt mod de faglige mål, eller mod, at når jeg er sådan en, som ikke kan finde ud af det. Og noget af det, som vi oplever, når vi giver lidt tid og noget opmærksomhed på hinanden, først psykologisk på hinanden og efterfølgende på det faglige, det er, at det lukker op for muligheden for, at jeg også kunne være flere. Det er vores oplevelse, at det ikke er hensigtsmæssigt i en tidlig alder at bede vores børn om at definere sig selv som, at jeg er sådan, og jeg er sådan en, som kan det og det. Det er vores oplevelse, at det heller ikke er en god idé at behandle børn som elever ud fra definerede roller, som handler om, at vi kunne tale om læring, stil og intelligens osv. Det er nok ikke en god idé, mener vi, at invitere eleverne til at definere sig selv som føle, gøre, røre, tænke, handle, spille fodboldbørn, eller det er ham, der altid er god til at slås. Men måske systematisk skal vende sig til i sin undervisningspraksis og sin pædagogiske praksis, at invitere eleverne til at kunne være usammenhængende. At det er okay, at man ikke altid skal være på en bestemt måde, eller have en bestemt identitet. Men at man også, selvom man måske af natur er udadvendt, også har lov til at være indadvendt. Hvis man har af forskellige årsager øvet sig i at være tavs, stille, fordi man måske ikke føler, man er værd at blive set på eller hørt på, eller man er bange for noget, eller man har fået at vide, at man ikke er god til noget, så er det jo altså en dårlig spiral at invitere eleverne til, at jeg er sådan, og jeg er sådan, fordi det har jeg mærket hos mine voksne og hos mine klassekammerater. Så konversationens ædle kunst er i virkeligheden en ramme for, at vi som voksne kan invitere vores elever og os selv til at kunne være mennesker på nogle mere sammensatte og ikke sammenhængende måder. Vi har lov til at være forskellige, vi har lov til at være forskellige udgaver af os selv, uden at skulle stå til rådighed for andres blik på, at han plejer at være sådan, hun plejer at være sådan. Min lærer forventer det, at det er positivt eller negativt af mig. Eller at vi som undervisere også har lov til at være sammensatte. Det er nok det vigtigste, jeg kan sige om konversation, det er, det tillader os at have en samtale med os selv om, hvem vi gerne vil være.